Morgen macht er die. Hallo und willkommen zu Ingo und Block. Wir sind Albert Daddy Dürren. It's a new day. It's a new life day. Ja. Men vi er hjemme hos Morten. Vi er stadig på en helt stor roadtrip i Jylland, så det er så lækkert. Så nu forlader vi Morten om 20 minutter, og så tager vi til Legoland, du. Men hvad? Forlader jeg mig? Ja, vi skal til Legoland. Forlader jeg mig bare? Så må du lige hygge alene, Morten. Kan du ikke det? Jo. Så kan jeg endelig gøre noget, som jeg har ventet på i rigtig lang tid, Albert. Spise min spejepøls. Nej. Vi smutter nu. Vi ses, Morten. Det har været hyggeligt. Vi ses, Morten. Kæft, hvor var det nice, mand. Så husk at se vores collabs, vi lige fik lavet. Det fik vi filmet i går. Nicolaj, jeg kommer. Nu tror I sikkert, at vi er i Billund og på vej til Legoland. Men vi beslutter os simpelthen for at stoppe i Haderslev og købe en telefon. Til mig? Til Krillemand. Ja, så er min gået stykke. Den er ødelagt. Ikke så godt. Tak. I orden. I lige måde. Øv, de havde ikke telefonen, som Krille gerne ville have. For satan. Det er simpelthen begyndt at regne, så vi er lidt bange for Legoland, om det kommer til at regne og lige hvad der sker. Men altså, vi håber, det går over. Det håber vi godt nok, mand. Fordi vi vil gerne til Legoland. Er vi der nu? Vi er der nu. Kæft hvor det regner, hvor det er jo, mand. Vi har fundet ud af, at det regner rigtig meget, så planerne de er blevet ændret. Ja. Yeah. Dreng, hvad er det, der ligger lige over for Legoland? Er det LaLandia, jeg kan se? Det er LaLandia, så nu tager vi simpelthen i LaLandia i stedet for Legoland. For det er øv og gå i regn i Legoland. Så vi tager Legoland i morgen i stedet for. Helt sikkert. Be ready. Vi er kommet ind i badestuen, og jeg har taget bøllehat på. Er jeg ikke fancy, og Rask har taget hat? Jo. Synes du, det er så stort nok ud? Kæft, det er stort. Det er stort, bare Rask. Det er gigantisk. Men nu skal vi simpelthen ind i badeland og svømme. Og er du god til at svømme, Rask? Ja. Fucking god til at svømme. Med badevinger. Kæft, jeg ligner en kæmpe turist fra Alperne med den her hat. Boys, 0-2 år gratis. Tror jeg ikke, Rask han kan snuse an som en 2-årig? Jo, jeg er voksen ben. Badevinger, prøv dem lige, Rask. Badevinger. Du er en voksen baby, Rask. Ham her, han er 2 år, du. Det skal vi have gratis. Så går vi ind af. Du kan ikke tage det der kamera med her. Hvorfor? Du må ikke finde en drengeklædning. Det er ikke godt. Okay. Så filmer jeg, når jeg kommer ind. Albert, du skal ikke filme. Og nu skal vi simpelthen til jer i bad, og det bliver... Krille, hvad laver du? Krille? Jeg kommer ind, og der er rigtig mange mennesker herinde. Sygt mange mennesker. Men nu skal vi bare hygge og bade. Vi har kameraet med i gule. Fordi at jeg filmer alt det her til jer, men jeg lægger det om 10 minutter. Nu skal Nicolaj og jeg op og prøve Europas længste Wild River. Ja. Og mig og Rask, vi har simpelthen samme badebukser. Nu er det nu, Rask. Det er nu. Vi kom ud fra LaLandia.
jer nu. Og det regner stadig. Hvad fanden? Er det ikke Albert Dyrlund? Tænd, må jeg få et billede, mand? Ja, selvfølgelig. Ej, Krille, han har simpelthen taget mit outfit på. Er det lækkert? Ej, jeg ligner en John. No offense til alle, der hedder John. Men Krille, skal vi egentlig ikke gå ind i LaLandia og spise noget mad? Jo, lad os gøre. Albert, den må du godt få. Ja, vi bytter lige. Ja, kom nu. Så der ligger mad, du. Er vi der? Så der kommer søde piger. Hvor er I fra, piger? Vi er fra Billund. Vi er Billund-pigerne. Okay. Og vi skal på hotel lige om lidt, men det er ikke med pigerne, det er drenge der. Og så skal vi over til en, der hedder Kurt. Kurt-piger. Drenge, pigerne. Pigerne, de vil også have billede med jer. Det var nogle rigtig søde piger, vi mødte, men nu står vi i kø til betaling af bil. Og Krille, hvad købte du derinde? Krille, han har simpelthen købt en samling af Pop Rocks. Nu skal vi snart også Kurt og have en Winter Rush. Vi er i gang med at finde adressen til Kurt. Hej, hej, piger! Det er en joke, det her. Rask. Dansk rask. Lav et andet. Derude vi skal bo. Derude hvor der kommer lidt røg op på træerne. Er det så ødet? Jeg er skræmt. Det er simpelthen her. Hvad foregår der? Hvad fucking lader det, mand? Hvad har du lavet, Rask? Jeg har gjort noget spændende, mand. Hvad er det, I har lavet, drenge? Hvad er det for noget lort? Det er fordi, at drengene, de ville åbenbart gerne på uge have dyrt hotel og sådan noget, og sagde, drenge, vi skal have billigt, så nu har vi lavet det allerbilligste, eller Rask har. Det er lort. Tak til Albert. Det ser luksus ud. What the fuck? Fuck, det ser nice ud, det her. Det er simpelthen her, hva'? Det er stille og roligt. Så er vi på landet. Nu er vi i Jylland, du. Det her, det er Jylland, når det er bedst. Altså, vi er kørt på fire marker, og nu er vi her. Det er helt øde, og der er ingen naboer. Og så er det bare sådan en gård. Og Rask, det er jo simpelthen dig, der har lavet det her. Fedt. Det er så fedt, og vi får hele tiden besked af en, der hedder Kurt. Det er Kurt, der bor her. Altså, vi har lavet det her, Kurt. Hej, Nikolaj. Døren er åben, så jeg går bare ind. Jeg er på familiebesøg og kommer hjem midt på aften. Hyg jer, vi ses. Med venlig hilsen, Kurt. Så der kan I se, Kurt, han er simpelthen en rigtig sød gut. Vi aner ikke, hvordan han er, hvem han er, eller hvad han er. Vi har faktisk, alle os tre drenge, har lavet et vedmål. Vi har gættet på, hvor gammel Kurt er. Jeg sagde simpelthen 49. Hvad sagde du, Rask? Jeg sagde 50. Jeg sagde 51. Nej, sige 62. Sige det rigtig, Krille. Sige 62. 62. Men dreng, lad os komme ind til det, mand. Kurt! Prøv at tænke på, at vi bare går ind i et hus, og døren bare står åben. Altså, vi ved ikke, om Kurt han kan være en lidt farlig mand, men altså, det er billigt og godt. Er det ikke rigtig, Rask? Det er pissegodt. Her, der skal vi sidde og se fjernsyn sammen med Kurt. Der kan vi sidde sammen med Kurt. Er det herinde? Det er herinde. Og sover vi? Nej, drenge. Hvorfor er der fire senge? Drenge. Kurt. Vi er tre personer. Skal Kurt sove ind sammen med os? Det kan være, at vi får en hyggelig sengetime med Kurt. Så filmer vi i hvert fald. Kurt. Er det en sød kat, Krille? Det er simpelthen Kurts kat. Det er Kurts kat. Elsker kameraet. Det er... Åh. Ikke? Det er Kurts kat. Hvad laver den? Vi sidder stadig bare i sommerhuset, og Kurt er ikke kommet hjem, og vi hygger. Ja, vi hygger. Og vi ser lidt YouTube-videoer, og Krille han spiller slæder. Jeg er fucking god. Nu har mig og Rask taget Alberts kamera, og han får det ikke tilbage. Til Alberts vlogs. Det her er så udsigten. Det er vores bil, der holder der. Vi er helt alene på hele Nørre Gård lige nu. Hvor er Albert? Ingen ved, hvor Albert er. Lad os finde Albert. Albert? Ja. Vi har besluttet os for at tage ud og lede efter Kurt, da han sagde, at vi skulle mødes med ham kl. 8, og den er så 10 nu. Måske skulle han være længere nede i et andet hus hernede. Mød Sten. Han er en hård tyge. Mark passer på stedet. Den på Mark. Er det Kurt i sin privatjet? Jeg tror, det er Kurt. Privatjet, Kurt? Ja. Du har vi falsk ham, ikke? Kurt! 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 Kuku! Der kommer et bil, drenge. Jeg hørte en bil, jeg tror det er Kurt. Seriøst, vi har jo bare lejet et hus. Helt ude af ingenting på gik. Der sker intet. Hey, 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 der sker ikke noget der. Der sker ikke noget der. Jo, der sker der noget der. Hvad fanden er det? Det er en dansende bavian, du. Jamen, det er ikke så spændende. Hvor er han? Jeg ved det. Prøv at være drenge. Drenge, jeg tror simpelthen, vi må erkende, at vi ikke kommer til at sove sammen med Kurt i nat. Øv.
Kurt, han er en guttermand, hvis vi lærte ham at kende. Det gør vi sikkert, hvis han kommer om lidt. Vi lover, hvis Kurt kommer, så filmer vi ham. Det er Albert, der sidder Christian her. Hej Kurt. Ja, vi er friske, eller vi er lidt trætte, ikke? Ja. Ja, vi skal i Legoland. Ja, ja, som I nok så ud af vinduet, så mødte vi jo Kurt. Kurt. Og drenge, hvad synes vi om Kurt? Han var fandme en sød mand, var han? Tomler. Vi glemte at spørge om alder, men prøv at drenge, vi dropper den der konkurrence. Vi har haft en fantastisk roadtrip i dag. Vi står op hos morgen i tidlig, og vi valgte at tage til Lalandia i stedet for Legoland. Vi tager til Legoland i morgen, og det kan I se i næste vlog, så det skal I glæde sig til, og den skal I tjekke, skal I ikke? Helt sikkert. Husk at like og abonnere, hvis du ikke allerede har gjort det. Følg mig på Instagram, Albert Dyrland, Snapchat, Albert Dyr, og så ses vi i næste vlog. Hey, hvad med mig? Hvad med? Lad os to være. Vi skal huske at følge Raske Drengen 1. Og Mester Krille. Vi ses! Hej! Hey.